Afdeling Q, Jussi <laughs> Adler Olsen, krimier <laughs> der er blevet filmatiseret. Rigtig mange. Ja. Æh, og det har jo været med lidt sådan lidt hiv og sving og svingende kvalitet. Det kan man godt sige. Ja. Og øh, der har været lidt sving på casting siden Også det. og på instruktørsiden. så der har været nogle udfordringer med <laughs> filmserien, Det er lidt som om at den var tumlet og tumlet og tumlet og ikke rigtig har fundet sådan sin plads endnu. Ja. Og vi har set den øh, Nikolaj øh, Likås og Fars fars mm. være makker som Karl Mørk har sat. Æh, og nu øh, så blev Nikolaj skiftet ud med Ulrik Thomsen. Yeah. Jo, Johan Louise Smidt blev skiftet ud med Sofie Thorg mm -hmm. i rollen rosa. Yes. Og nu for tredje gang har vi en ny ersat. Yep. Det er nemlig Afsin Firouchi, som har taget over efter øh, Saki Youssef mm -hmm. og hvad hedder nu, øh, øh, ja, Fars, Fartis. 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 ja, Som ja. jeg jo sagde lige før. Der kan man se, man kan få en meget kort slutning Uu, her. er der altid. Ja, den er altid til stede lidt. Uh, så det, her, det er en ny omgang. Ja, i høj grad. Uh, og det er også et nyt sted, vi skal hen, fordi vi skal faktisk et sted hen, som vi ikke er så tit i dansk film egentlig. Og det er lidt sødt, fordi der er meget flot. Vi skal nemlig til Bornholm. Bornholm, Born Bornholm, Bornholm. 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 Ja. Den, uh, den foregår jo på uh, den stenede Klippeø uh, ude i uh, Østersøen, hvor vi jo finder uh, en... Uh, vi til en politimands uh, afskedsreception. Yeah. Det er sådan set åbningen. Uh, en uh, politichef, spillet af Peter Myggen, uh, der står ved sin uh, pensionsafskedsreception og, uh, og så kan vi godt afsløre, for det er sådan afsættet, så begår han en selvmord. Det er meget voldsomt, meget blodigt, meget drabligt. fedt start. Uh, og i hånden der han skrevet Karl Mørk, som han viser op mod et kamera. Mm -hmm. Uh, hvilket jo uh, man kan gætte på, er sådan et incitament for Karl Mørk til at begynde at tage en gammel sag op, som den her politimand har været meget optaget af, nemlig mordet på en ung kvinde på øen, der blev fundet uh, oppe i træ. Mm -hmm. uh, og det mord er aldrig blevet opklaret, og det rider ham som en mare, uh, så det vil han gerne have Karl Mørk til at, at gå på. Og med møje og besvær, for det har vi jo så rent faktisk lykkedes ham faktisk at få Karl Mørk til Bornholm. Og selvom han virkelig strider imod, så ender Karl jo altså med at ligesom blive involveret i den her sag og tage den op. Ikke mindst fordi der også er lidt, han har et horn i siden på den nye politichef, som er en gammel øh, øh, kollega fra politiskolen. Spiller Søren Melling. en Melling, ja. Øh, I og... full on sweet mode. Ja. ja. Æh, ja, og der stukker der jo også tråde op til Karl Mørks egen fortid. Altså det. Æh, men han har sendt jo, inden han ligesom selv gider bevæge sig over med færgen over til Bornholm, så har han jo sendt øh, Rose ja. øh, som sådan en fortrop, ja. som undersøger tingene. Og hun bliver meget optaget af den her sag, ja. og den leder hen mod sådan et hippie-retreat. Øh, vi kan godt kalde det måske en sekt lige det, frem. Det er sådan lidt kultagtigt ja. Øh, yoga, de, vi tilbyder solen, vi har det godt og <laughs> øh, ligger på tæpper og sådan noget. Ikke? <laughs> altså, det, det, det virker ikke sådan helt øh, kosher, vel? Også fordi de har den her store leder, øh, Atu, tror jeg, han kalder sig. Meget karismatisk leder. Ja, spillet af, hvad hedder han? Joachim Fjellstrup. ja. Som, som jo er sådan en, altså virkelig emmer af helt forkert kultleder, <laughs> eller helt rigtigt i hvert fald hvis man eller. spørger kvinderne i i sekten, det er sige. fordi de kan godt lige have sex med sekluderne. Ja, ja, men, men det der, jo. der foregår mange spændende ting i den der lejr, ja. og det begynder at rose ligesom at prøve at trævle op ved at gå undercover. Yes. Øh, og så tror jeg ikke vi behøver at fortælle mere om plottet, Nej, Gør vi? nej, nej, det synes jeg heller ikke. Ja. Det er, det er sådan en rimelig solid start på på, på her, og jeg kan huske sådan efter de første. 25-25 minutter, hvor jeg sad og, sådan og tænkte, kæft mand, der er de har styr på det den her gang. Der er gang i den, jeg er virkelig investeret i. Jeg synes, det, det er så fedt, alt det, der bliver sat op, både med med den gamle sag med hende pigen, men også denne her sekten og Karl Mørks forbindelse, og ikke mindst, altså Rose, Sofie Torps Rose, som for alvor træder i karakter, kan man se i denne her film. Hun får virkelig lov at og, og fylde i denne her historie. Det kan ja. jeg godt lide. Ja, hun får noget kød ja. på sin øh, rolle øh, om sider. Det går så dog lidt ud over, vil jeg gerne lige indskyde, altså Asad. Ja. Fordi, at, og det er jo, han, han har jo spillet større og mindre rolle, jamen det var Fars Vars, eller Saki Yusuf, øh, og nu bliver han spillet af sin fyruche, som sagt, og jeg har det bare sådan, hvis man præsenterer en ny mand i en rolle, som man jo er nødt til at give publikum noget og få en fornemmelse af. Ja, Og han er faktisk den eneste, der ikke rigtig har noget at klemme her. Han er bare super straight man, det er ham, der er fornuften hele tiden. Han er ligesom et eller andet sted, han er vores repræsentant, egentlig. Fordi vi sidder hele tiden, og, og han reagerer ligesom vi reagerer på alt det, der sker omkring ham. Ikke? Så, så det er jo en meget straight rolle, kan man sige, men også en lille smule kedelig i forhold til alle de andre. Præcis. Ja. Så det, den er lidt underfortalt, den ja. karakter. Ja. Øh, men det er måske fordi, at øh, hvis man kender Jussi Adler Olsens bøger, så ved man. At, så kommer der lige om lidt meget mere sat, og det kan man jo så øh, måske håbe på, at øh, de næste film, hvis der bliver sådan ja. nogen, ligesom øh, gi gi giver sig plads til. Ja. Så er der en Ulrik Thomsen som øh, Karl Mørk. Yeah. Jeg skulle lige vende mig til ham i Marco-effekten. Ja, altså jeg synes jo, at marko var en virkelig dårlig film. Så men det er jeg, vi er enige om. Altså, det er vi ret enige ja. om, ikke? Men ja. jeg, kunne egentlig, jeg kan jo egentlig ret godt lide Ulrik Thomsen, kan kan egentlig altid ret godt lide ham. Fordi han har et naturligt udtryk, der altid er interessant at se på. Lige meget næsten, hvad han laver. Så kan det være, at han er med i noget bras, men, men jeg synes altid, at han er interessant. Han skal ikke gøre ret meget for at blive interessant at se på. Og her, der får han altså ligesom jeg ved ikke, om man skal sige, positioneret sig et eller andet ret godt sted i, i rollen Karl Mørk. Det er som om, at rollen Karl Mørk ikke fylder så meget, som det Ulrik bringer til den. Mm. Altså, han, han, gør den ret meget til sin egen i denne her film. Og det er ikke så... så jeg synes, han har været meget overdrevet, øh, beskrevet eller, eller portrætteret i de andre film. Virker sådan lidt smule karikeret. Det er første gang, jeg ser Karl Mørk, hvor han ikke er, virker som karikatur på mm. en kriminale efterforsker, der har traumer. Altså, det kunne jeg ret godt lide. Jamen, det er faktisk enig med dig i. Og det er også lidt som om, at, øh, at, at Thomsen ligesom har fundet sig lidt også øh, til rette i, den, yeah. i øh, Karl Mørks jakke, yeah. så at sige. Ikke? Altså, det passer bedre til at meget, hver det, du siger. Øhm, så det, det kan man godt mærke, mm. at det klæder ham. Mm. Og, så man kan sige, instruktører, det fik vi vist ikke sagt før, men det er jo Ole Christian Madsen, der yeah. den her gang har taget over. Og øh, jeg synes faktisk... Jeg også den et, nej. Er det forrige. gjorde sig, uh, Martin Nej, så Martin Sandfri. Nå, så den forrige, for det, det, er ikke første gang, han er i, i, kløerne på den, mand. Jo, det er jeg ret sikker på. Nå, okay. Nå, men det må vi dobbelt fordi det er Mikkel Nørgaard, der har lavet de to første. Mm. Ja. Øh, og så sandflit. Og så er der, er der en ind imellem, som jeg ikke kan huske. Nå, det må klappen, vi... Klappen, klappen, det, Nej, klak. det må vi dobbelt bagefter. Ja. Det beklager vi, hvis vi ikke lige ved det på stående fod her. Men øh, jeg mener, det er første gang, OC han laver den. Og der er en Han er i hvert fald en instruktør, der har en ret, mm, et ret fast greb om film. Det han, altså, ja. altså, der, er, der er styr på tempo. Mm -hmm. øh, og du ved, altså, det, det fungerer. Der, det, der er action, der er smæk for skilling, Og så laver han altid ja. virkelig fede billeder. Altså, ja, det, det gør det. han selvom at det er jo på overfladen altså øh, i det her ikke? Altså, det det er jo de, de har en historie som de skal løfte op til et sted hvor at man kan retfærdiggøre, at det her skal fortælles som en stor film fordi det kunne sagtens have klaret sig godt som en tv-serie altså øh, øh, og og have været fin men, men jeg vil sige det er i hænderne på OC at det her det kommer til at ligne meget mere end det fordi at han netop kan finde ud af at skrue en historie sammen, som man kan den her gang. Men også fordi at han jo visuelt har så store ambitioner for næsten alle scener. Det synes jeg er vildt fedt at sidde og se på. Og for os at få noget humor med ind. Ja. Altså, som jo, der er jo ret meget i bøgerne, men, men som ikke rigtig øh, har været der så meget. Der var lidt i den der pingpong, som Nikolaj lige gik og fars far, Den har ikke, været ret populær for yeah, en, Ja, kemi. men det var ligesom meget off-screen, som men. det var øh, på i filmen. Ja. Ikke? Men den er han kommet med, og, og så kan man synes det er sjovt eller ej, men det er i hvert fald ment til at være sådan lidt comic relief. For eksempel sat der gerne vil sove ja. øh, på samme hotelværelse som Karl Mørke, yes. så snorker han helt vildt. Eller den som faktisk jeg synes var ret morsom mellem Ulrik Thomsen og Søren Malling, hvor de simpelthen sidder og kalder hinanden for dum. Ja. Dum og dummer, ja. det er ret morsomt. Men ikke? der er mange fede scener, ja. altså det, det er bare, synes jeg, på, på alle mulige ledekanter, er det bare virkelig solidt det her. Og jeg var, øh, altså... Der er nogle, altså meget, hvad skal man sige, ikke plausible ting i plottet. Men prøv at høre, det er, altså plottet, er det, jo. det er jo plottet, ja. ikke? Ja. Og det er så Yussi, og det er Jussis bøger, og sådan skal de være. Ja. Og især de sidste 20 minutter, ikke? der sad jeg sådan lidt, okay, nu kører lortet helt af sporet. Altså, det er jo, for, <laughs> det en det er bare ondspænd. Men, men ja. sådan skal det være, for sådan har det altså været alle de andre gange, ikke? Og det er bare stilen. Og jeg men, sidder stadigvæk og spekulerer her efter filmen. Hvordan er den der unge kv myrtede kvinde, hvordan er hun kommet op i det der træ? Ja, men prøv at Det lad, kan jeg bruge rigtig meget tid på. Lad være. Nej, Bare lad være med at grave, ikke? Fordi også, som jeg siger i slutningen, lad være med at tænke over, hvad der sker, ikke? Ja. Kør med følelserne, kør med de fede billeder, kør med popcorn og action. Fordi det er faktisk det, det er, og det er lykkedes at lave en ret fed øh, øh, film af den slags. Og det er altså første gang, jeg sidder og synes noget ja. så positivt om en afdeling Q-film. Det og er det... det faktisk. Og hvor mange stjerner udløser det? Jamen, det, det udløser sku... er fire store, fordi det er en uh, stor, dejlig uh, dansk krimifilm, hvor man sagtens skal sidde og kværne noget popcorn. Lad være med at tænke alt for meget over det, der sker. Men nyd den ja. måde, den er lavet på, fordi de spiller skide godt. Den er skrevet ret godt af altså, dialog. Det er Jacob uh, Weiss, der har skrevet manuskriptet. Ja. Yeah. Uh, og, og altså, alt spiller ligesom. Måske bare lige den der historie kan jeg måske have lidt svært, med, ikke? Ja. Det hænger ikke altid helt sammen. Joachim Kjeldstrup som, øh, som kultleder, hvordan synes du, han fungerer? Ja, men super, han er mm. jo karismatisk, og mm. man tror på, altså, at han har den der karisma, som alle medlemmerne i den der sekt ligesom bare fuldstændig øh, øh, beundrer og hengiver sig til. Det er troværdigt bygget Ja, præcis. Ja. Uh, så jeg er med på dit hold mm. uh, med fire stjerner. Ja. Uh, jeg synes, at, uh, at uh, den her film bringer afdeling Q-filmserien tilbage på sporet. Mm. Øh, den har vaklet, den har taget nogle svingere aner, som ikke var kønne undervejs, mm. vil jeg sige. Mm. Men øh, nu er vi her tilbage, så forhåbentlig er det et øh, et, et, tegn på, øh, et, et godt tegn for fremtiden. Altså, jeg, jeg håber, at det her er en form, de simpelthen kan holde fast i. Fordi det, det er en perfekt måde at fortælle de her historier på, synes jeg i hvert fald. Når de nu er, som de skal være. Ikke? Så øh, ja, jeg ser for en gang skyld frem til den næste.